du løb, hvis du... Ja, jeg siger det ikke. Er det ikke Martins, det her? Jo. Eller gå! Nå, lille Svend, det er fast. Eller gå væk, Bjørn. Svend, Svend. Gå ud! Kom! Hvis jeg tager det, hold den væk! Hold den væk! Giver det ondt? Jeg siger altså det. Pizza. Så tror jeg savner den her. Nej, jeg tror ikke, det skal... Så giv mig det. Tror du kan samle? Jeg tror, den der klemt video. Det er en elefant. Det er mening, det er mening. Husk at banke den sammen med enderne, ellers falder du igen, så... Ja, hvis I ikke står og hiver den fra. Okay, jeg tager din hammer. Eller Kejle. Jeg har en hammer. Ja, man kan godt gøre det med fingrene. Jeg har en hammer. Okay, som om det hjælper, når du ikke holder den sammen. Det er dig, der har taget mit armbånd. Vil du så give mig det? Hvor er det mit andet? Hvor er mit andet armbånd? Jeg har ikke sagt, du har tisset. Hvorfor har I lagt det over ved vasken? Og så skal den her på. Ja, nu sammen. Nej. Men jeg ved det altså godt. Ej, skal vi ikke sætte den her ind på YouTube? Jo. Nej, det synes jeg. Jo. Ej, jeg skal prøve.